Krealapte er et sted, hvor unge kan komme, når de keder sig og har brug for at være sammen med sine venner. Jeg håber, de bliver brugt rigtig meget, og folk ligesom vil bruge tingene dernede. Ja. Det har os unge. Jeg er på designteamet, og vi har lavet sådan en DJ-pult her i zebra-striber. Det har 9. V, 7. V og en produktionsskole her i Herlev og Ballerup. Du kan lave alt muligt. Du kan gå i biografen, du kan sidde hernede med vennerne, du kan bare slappe af hernede, hvis du ikke vil være hjemme. Altså, man kan hygge og lave alle mulige kreative ting. Masser af samarbejde, blive lidt mere kreativ og sådan noget. Det er sgu godt. Jeg har lært nye mennesker at kende, og så har jeg lært at være mere kreativ. Det er lidt mere hyggeligt der. Jeg skal lave noget, ikke? Jeg har lært at tænke ud af boksen meget, fordi det er som om, de holder sig ikke længere i hånden. Vi skal meget tænke selv, så det var meget interessant. Ja, meget. Vi får lov, eller vi får ikke lov, men vi skal udrette ting, i stedet for at sidde helt længe. Så du siger, at du ikke laver noget over i skolen? Nej, jeg siger, at man skal sidde stille over i skolen. Nok biografen, spadrummet, sådan der. Altså, jeg vil nok bruge musikstudiet, så jeg kan lave nogle syge rap-sange eller noget. Være hernede, hvis jeg ikke har lyst til at være her derhjemme, så kan jeg være hernede i stedet for at være sammen med vennerne. Min ønske er, at der bliver udviklet videre på det, så det bliver endnu bedre, end det allerede er. Og at det bliver holdt godt og rent, og så bare er godt. Like os på Facebook og følg os på Instagram. Ja.